vi skulle lave en fortolkning også af Hanne Brun, og det blev sådan et af de sidste numre, vi kom til en proces op til. Og det var sådan meget syret, fordi hvad fanden skulle man gøre? Det er lidt svært at relatere måske til en voksen kvindes liv. Ja, det kan Kjello sagtens relatere til. Ja, det kan jeg. Men så på den musikalske... og så lå det lidt i kortene, at vi skulle skrive. Jeg havde altid lyst til at skrive en godnatsang til min datter. Og det blev til, at vi tog en af de numre og lavede til en godnatsang. Og det var så det næste, det var sådan, skal vi tage det med ud? Og det var vi ret meget i tvivl om, man kan tage det med i sådan et James Brown-sæt med fest og farver og sådan noget. Ja. Men det godt, jo. Vi tænkte, at vi også har brug for et ømt øjeblik. Vi har også følelser. Så den her gud til min datter. Og det passer sgu meget godt med. Ja, det passer meget godt med hendes sengetid nu, så det er nok meget godt.